Jesus blev født i en lille stald i Betlehem i Judæa. Til stede var hans mor, Jomfru Maria, og hendes forlovede Josef. Efter Jesu fødsel fik hyrder på en nærliggende mark bud for en engel om, at en frelser var født. De tog straks til stalden for at tilbede barnet. Også stjernetyder fra øst kom for at tilbede det barn, som man mente var født til at være jødernes konge. Da Jesus er omkring 30 år, slutter han sig til flokken af disciple omkring Johannes Døberen. Johannes døber Jesus i Jordanfloden. Dåben bekræfter Jesus særlig status og bliver også begyndelsen for Jesus offentlige optræden. Jesus første tale kendes også som bjergprædiken. I bjergprædiken skærper Jesus kravene om næstekærlighed, tilgivelse og tillid til Gud. Han fortæller også sine disciple med bønnen Fader vor, at de kan henvende sig til Gud som deres far. At lave vand om til vin. Give blinde deres syn igen. Og forvandle 1 bolle til 10 boller. Ved påske tager Jesus imod Jerusalem, hvor en stor mængde hylder ham som Messias. Messias var et sendebud fra Gud, som skulle komme og frelse jøderne. Men ikke alle var lige glade for hans ankomst. De jødiske ledere mente, at det var på tide at skaffe ham af vejen. De besluttede sig for at anklage ham for at optræde som falsk Messias, så ifølge jødisk lov blev straffet med døden. Efter Jesus selv havde båret korset til Golgata, blev han korsfæstet påskeaften. Ifølge evangelierne genopstod Jesus 3 dage efter sin død. Derefter blev han på jorden i 40 dage, før han steg op til himlen. Umiddelbart inden Jesus forlod verden, mødtes han med sine 11 disciple på et bjerg i Galilea. På bjerget gav han dem dåbsbefalingen, som den dag i dag lyder over et hvert barn, der bliver døbt med den kristne dåb. Mig er givet alt magt i himmelen og på jorden. Gå hen og gør alle folkeslag til mine disciple, i det I døber dem i Faderens, i Sønnens og i Helligåndens navn. Og i det I lærer dem at holde, hvad jeg har befalet jer. Og se, jeg er med jer alle dage, indtil verdens ende.